til at tage at føle på det her. Hej, så er jeg taget til Nordvestjyllands Fiskepark for at fiske i min Float Plus med livescopet og det hele efter stør. Sidefiskeri, hvor jeg simpelthen døber ormen lige ned foran snuden på støren og korten lige under båden. Det er top fedt og mega spændende. Det er det anden gang, jeg er. Sidste gang, der fik jeg min første stør, og det var virkelig en ud af kroppen oplevelse. Jeg så den her beluga cirka 4 meter under båden og sænkede lige ned foran snotten på den, og jeg kunne se loddet, og jeg kunne se ormen, og jeg kunne se den inderlære den, og jeg krogede den. Og lige med det samme, da jeg krogede den, der kom den lige op imellem svømmehødderne på mig og bare trashede rundt med hovedet, så der var vand over det hele. Væltede med halen, så der var endnu mere vand over det hele. Og så var jeg ellers bare spændt for med vandski derudad for at få landet den her fisk. Det var virkelig, virkelig en spændende tur. Og jeg fik også 2 andre stør på den samme tur. Så det var en god start. Men nu skal vi lige ud og se, om vi kan få et par stykker mere og fintune det. Så lad os se at komme afsted. Nu er jeg på vej ud på midten af søen, hvor der er et dybt hul, hvor der står en del stør. Så det bliver spændende at se, om jeg kan få nogle af dem til at hugge. Og jeg har rigget min stang klar med orm og det hele. Og livescopet er klar, så nu er det bare med at finde nogle fisk. Nu vil jeg lige vise jer, hvor langt vi er kommet her i opsætningen på vores Float Plus flydringe. For vi har jo dæmset en del med det her de sidste måneder med at få alle de rigtige fittings og få det fintunet, så det bare spiller 1 milliard. Og vi er ved at være nået til det stadie, hvor vi ligesom er totalt klar og toptunet med det her system. Her der har vi Garmin-skærmen, hvor jeg ser billedet fra Garmin LiveScope Plus her. Og det er jo sådan en 3D-scanningssystem, hvor man ser live view af det, der foregår dernede. Så det vil sige, det er ikke datid, men det er real time, det man ser. Altså man ser ligesom, man kan se fiskene svømme rundt, man kan se, hvilken vej de vender, man kan se deres haler og næse og deres finner, og det hele kan man se. Der bliver ikke overladt noget som helst til fantasien her. Transduceren her, den har vi eksperimenteret en del med, hvordan vi skulle få den til at sidde allerbedst, og det vi kommer frem til, det er sådan en specialbygget transducer fra Kaiser Edelstahl, som er helt suveræn. Den er simpelthen lavet specifikt til LiveScope Plus med beslaget og det hele. Og med den, der kan man så simpelthen, når den er sænket ned her, via et Railblazer-beslag, man kan også køre den direkte i, så kan man simpelthen scanne ud til siderne her, og se, hvad er det, der er derude. Hvad er det, der er derude, hvad er det, der er derude. Og så kan jeg for eksempel se, okay, 33 meter ude, 5 meter nede, der står en stør. Jeg kan se, det er en beluga og ikke en hvid stør. Det kan jeg se på kropsformen og så videre, og så videre. Den vil jeg efter. Så bruger jeg den her del af transduceren til at visualisere, til at sigte, hvilken vej der er 0-grader-retningen. Og så homer jeg simpelthen ind på den. Og det gør jeg simpelthen ved at styre efter den her, og i takt med at jeg drejer, så når man får øvelsen, så kan man nærmest dreje den her simultant med, så man stadigvæk beholder signalet og homer ind på den. Og så korrigerer man ved, at hvis signalet bliver lidt svagere, jamen, så drejer man lidt mere modsat, så bliver det stærkere igen, så kan man se, at man har den rigtige retning, og så bliver man med ved at kompensere, indtil man kommer ind på fisken. Og med de her stør, som vi har fisket efter her, der skal man passe på med at komme sådan alt for direkte og alt for hurtigt hen over dem, fordi så dykker de ned og bliver sky. Så ofte er det bedst noget med at komme i lidt i en bue rundt om dem,
og så nærmest drive ind over dem, eller finde nogle fisk, som man kan se er på vej hen mod en, og så bare ligge og vente på, at de kommer, og så ellers præsentere avnen foran snuden på dem. Og det vi bruger i dag, det er simpelthen en lod, der er specielt lavet til det her fiskeri, og et forfang og en orm, eller 3-4 orm på en størrelse 4-0 krog. Og det her system her, LiveScope Plus, det er simpelthen så følsomt, så man kan se loddet, man kan se ormen, og man kan se forfanget. Plus at man kan se enhver detalje på fisken med finnerne osv., så man er overhovedet ikke i tvivl om avlen bliver præsenteret her eller her i forhold til fisken. Og i forhold til støren, de har jo munden vendt nedad, der gælder det om at præsentere den sådan lige sådan et stykke under munden på den, lige foran snuden på den. Så spiller det. Men det er ikke altid lige nemt at få dem til at hugge, men det finder vi ud af. Men jeg har da fået nogle stykker indtil videre i hvert fald. Så det var, hvordan man bruger livescopet, og hvordan det er monteret. Jeg har så lige fået opdateret mit Active Captain, og det er sådan en app, hvor man kan alt muligt forskelligt, men man kan blandt andet optage det, der sker på skærmen, som sådan en screen dump film. Og det er jo super fedt, at man kan optage det, i stedet for at skulle sidde ved sin mobiltelefon samtidig med, at man skal prøve at fiske og home ind på fisken. Prøve at optage det. Det er meget, meget svært på mobilen, så det giver en unik mulighed for at få filmet det og dokumenteret, og så kan man jo sidde derhjemme i stuen og bare gå helt i koma over, og man kan se den her fisk, og man kan se avlen, når man er ved hjertet er ved at hoppe ud af halsen på en og så videre, når den er ved at hugge, og når den så hugger, altså så bliver man jo bare flået rundt, altså den bare, og den er lige under en, og så er det ellers bare på vandski derude af, for at prøve at udtrætte den. Det er ret fedt, altså det er virkelig fantastisk sjovt fiskeri det her. Her der har jeg en specielt bygget stangholder fra Float Plus, som er sat fast med et Railblazer beslag. Jeg har de her tasker, der er på siderne, hvor jeg kan have avn og lidt smågrejer og så videre. Her der har jeg sådan en lidt hjemmelavet holder til min Float Plus fjernbetjening til elmotoren. Her der har jeg batteri til elmotoren, styreboks til elmotoren, batteri, lithium-ion batteri til marineelektronikken, og her har jeg propellen til elmotoren, som sidder under sædet, og her der har vi selvfølgelig blackboxen til livescopet, hvor det hele er connected til. Her kan vi se, hvad der er på den anden side af flydringen. Jeg har den her Scotty-arm ud, som jeg kan justere i alle mulige vinkler til min GoPro, og den kan jeg så sætte i send mode, så jeg simpelthen kan sige, at den er derude, den er slukket. Så kan jeg sige GoPro turn on, så kommer der power på, så kan jeg sige GoPro start recording, så optager den, mens jeg fighter fisk, stop recording for at få den til at stoppe, og turn off for at få den til at slukke. Så det vil sige, så kan jeg sidde og filme mig selv og hvad jeg nu laver, uden at den forbruger al strømmen på batteriet. Det er simpelthen super smart. Så har jeg det er en GoPro 9, der kan det. 10'eren, den kan ikke det, men den har til gengæld en masse andre kvaliteter. Den har jeg så på sådan en pandebåndsting på hovedet, så jeg også kan filme på den måde. Her der har jeg så mit lille bord til madpakken, til lidt rigs osv. En kopholder, en stangholder, min stang til størene her. Og her der har jeg så den anden armtaske, hvor jeg har lidt forskellige grejer og så videre, en pandelampe og hvad jeg ellers skal bruge. Så det er sådan grundlæggende set setup'et. Så er der fisk på, og den sidder godt den her gang, tror jeg. Så var der kontant afregning her, og så sætter vi den lige ud igen. Bare det. Skide godt. Her kan du se de svømmefødder, jeg bruger. De hedder Scuba Pro Seawing Nova. Og det fede ved dem, udover at de er super akvadynamiske, og der er virkelig meget power i dem, så er de flydende, hvis man tager dem. Det er meget rart. Men noget af det allerfedeste ved dem, det er, at de er mega nemme at tage på i forhold til sådan som man normalt bruger til vadestøvler. Og det er de af 2 årsager. For det første så bruger jeg
nogle støvler, man normalt bruger til våddragter. Sådan nogle små nogle her, de er utrolig nemme at få ned i de her åbninger. Og fordi der er den her elastik her, så er det virkelig, virkelig nemt at få dem af og på. Og det er ikke kun fedt, når man skal ud. Det er også fedt, hvis man pludselig har en stor stør eller malle på, og man skal til land, og man skal håndtere en stor malle samtidig med, at man har en flydring, man skal fortøje og alle mulige ting, der kører rundt og sådan noget. Så er det super nemme at tage på. Det er simpelthen bare stikke ned i der, sådan her, bum, så tager jeg den på. Det tog 1 sekund, i stedet for med det traditionelle system med vadestøvler, og man skal alle mulige spænder, man er ondt i ryggen, og man er ved at glide, og man kan ikke få dem af, og der er is i og alt muligt. Det her det er mega nemt, og det er også, når man skal have dem af, sådan her. Det spiller bare milliard. Hold nu kæft! Så siger vi farvel og tak. Sænker jeg avnen ned. Det er de. Så var der lige en her i det sidste lys. Det var lige en, som jeg lige planlagt, det var det sidste døbte her. Og så røg jorden lige ned foran siden på den, og den dalede bare lige ned foran den, og så tog den bare lige ned og tog den. Det var perfekt. Og da den så udløb, så tog den udløb på vej ind, så den lige kunne køre den rigtige vej. Så det var perfekt. Wow. Nå, så goodbye, Rut.